Altså, kører vi? Okay, ja. Så det der sker lige nu, det er, at vi er på vej over til Malcolm Sachs, producer, som jeg har bestilt til en session i dag. Han skulle være sindssygt god. Jeg har hørt gode ting, jeg har set gode reviews. Han kostede også lidt, du ved, så jeg tænker, at det vil være godt. Jeg har skrevet en lille smule ned, men du ved, jeg bliver mere motiveret, når jeg er i studiet og sådan noget der. Jeg kan bedre lige arbejde sammen med producer og sådan noget der. Jeg bringer nogle vibes til bordet. Jeg har en særlig vibe, der måske ikke er set her i DK Danmark. Og så håber jeg ligesom, at han kan matche den energi, for jeg overgår ikke at sidde der og bare give meget mere, end jeg får tilbage. Jeg har fået at vide hjemmefra, du skal ikke være rapper, du ved, akademisk, fuck det der. Jeg vil gerne vise, at man sagtens skal blive det, man gerne vil. Du vil bare være god til det, og jeg er fucking god til det, og det ved jeg. Jeg har flere venner, der siger, at jeg har den, og så tror jeg sgu nok, at jeg har den, hvis folk siger, at jeg har den. Du skal selvfølgelig være klog, du skal gøre det, der er godt for dig. Men jeg tror, jeg kan tjene mine penge her, for det er mit kald. Og så kører den. Hej. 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 Sex. Ja, ung test. Ja. Ja. Hvad er det for en lortested, du har lavet her? Sådan en lille lokal? Det er i min lejlighed. Nå. Okay, fuck det. Må du sige nok, så du har bare studie her hjemme, eller? Ja. Okay. Her sidder jeg og gør alt til. Okay, nice. Nå, jamen lad os kigge på det. Mm. Jeg har det her beat her. Ja. Skal du høre det? Ja, selvfølgelig. Ja, det er fucking sindssygt. Ja. Ja, det var lige det, jeg havde tænkt. Hvis jeg kan få lidt tid til at skrive lidt til det, sådan der, jeg er ikke så god til bare sådan der at tage den fra hovedet, vel? Mm. Så hvis jeg lige må sidde lidt med noterne. Mm. Min dreng, vi på farten, ringer telefon, men der er ikke nogen, der tager den, men jeg tager ham bagfra. Okay, ung dreng på blokken, ambitioner med den gøb. Putter den i hende som en pølse i svøb. Politi kommer, homie, prøv at løb. Nej, her kan du ikke komme og køb. Slinger dope ud ved Brøndby Øster. Jeg kan tage både din og min søster. Det er champagne og det god østers. Kom herhen, jeg vil slikke og kysse dig. Jeg vil creme på din fræs. Prøv lige at stoppe. Jeg tænkte på måske, om vi kunne måske tage nogle af linjerne om, eller skrive nogle linjer om, fordi jeg føler, at nogle af linjerne bare sådan, der passer ikke rigtig ind. Okay. Med sådan temaet af beatet og sangen sådan der generelt. Okay. Kan du godt se, hvad jeg mener? Sådan. Nej, ikke rigtig faktisk. Overhovedet ikke. Jeg synes det er sindssygt det der. Men jeg ved ikke. Hvad siger du til at tage et ekstra take, sådan der at have noget, bare for at have det, sådan bare for at prøve det af? Okay. Gav hende morgenklæder i jakken, for hun sagde hun frøs. Baller af stål, men den pige er ikke Terminator. Snak lidt lort, jeg bider fra mig som en alligator. Vi tjekker ikke prisen, om det er Gucci eller Louis. Hele systemet har downs, ikke noget chop suey. Ikke noget chop suey. Ja, det er fedt. Ja, fedt at have noget... Systemet har downs, ikke noget chop suey. Ja, præcis, ja. Jo. Men fucker du med det der så? Sådan der mere, eller skal det bare... Det værste var lidt mere, det er sådan tematisk passede sådan lidt bedre med stemningen af beatet. Ja, hvis du kan se, hvad jeg mener. Ja, jeg kan se det. Ja. Selvfølgelig er jo det andet ikke sådan der, det er så sindssygt. Ja, men du ved, nogle gange skal man bare... Nogle gange rammer den ikke første gang. Shit. Jeg har lige fået en vigtig besked. Jeg bliver nødt til at gå lige. Seriøst? Ja, bare sådan lige hurtigt. Altså, du ved, du er jo ikke engang helt færdig. Nej, men altså, jeg kommer tilbage igen. Jeg bliver bare lige nødt til sådan der lige at ordne noget.
Men som sagt, det bliver hurtigt, altså sådan, jeg tror det er en time, eller noget af den stil. Ja. Det kommer virkelig ikke til at tage lang tid, men det er bare noget, der skal holde ud. Okay. Ja. Altså, du kan bare blive her, hvis det er. Altså sådan, jeg... Altså, vælger det. Altså, det er cool, ikke? Det er cool? Ja, ja. Altså, fuck, hvad laver han? Ingen idé. Hvad kunne sådan en som ham overhovedet sådan der lave? Altså, hvem skriver det? Der er sådan nogle fucked up linjer, han fyrer afsted. Sådan at du er min creme til min fræs. Hvem fuck siger sådan noget? Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg gør det her mod mig selv. Det er ikke fair. Man betaler stadig penge for det her lort. Altså, jeg bliver betalt, altså... Hvad så? Hvad så? Jeg er med. Hvad fik du? Var det ikke 4 timer? 4 timer? Ja, men på den anden side, jeg har skrevet lidt i bussen, hvis der. Så... Hvor er det jo? Hvis har du skrevet lidt i bussen, siger du? Ja, så rigtig du kan se det på guldtanden. Shorty ryster numsen, jeg mister forstand. Spil op, og du får et X i panden. Skubber plader ud på Amager, kald mig Amagermanden. Det der er det grønne. Jeg skubber plader på Amager, kald mig Amagermanden. Ja, det er ikke sygt nok. Du ved sådan der, jeg er manden ude på Amager. Sådan der, det er mig, du skal komme til, ikke? Ved du hvad, fuck det, vi kører det. Du ved sådan der. Ja, det er fint. Det er fint. Ja. Giv hendes krop en kæmpe hæder, fantaserer om den. Iført lak og læder, gas i min ass, de får varme i sæderne. Helt ny Gucci, se mig når jeg træder ind i industrien og skubber dem under gulvbrædder. Hele rap-gamet står pludselig og græder. Du forstår til dit tøj, du bør gå til skrædder. Ja. Det var det, eller hvad? Ja, det er det, jeg lige har skrevet i bussen. Det er i hvert fald noget. Sådan. Altså, jeg synes, det er sindssygt. Jeg ved ikke, hvad det er. Hallo, har du taget den der confrage-bar, jeg havde ud? Ja. Hvorfor? Den er sindssyg. Det passede bare ikke sammen, så godt også. Nå, det er det der shit, der gør mig unik, når jeg siger de der ting. Det er det, der gør, at jeg er på toppen, mens de andre er nede, du ved. Altså, hun creme min fræs, det er det, der gør det på toppen. Ja. Jeg så det. Fordi okay. Det der, du ved, hvad siger man, der skiller foran fra bugten. På det så du også stadig har Amagermanden med? Ja, jeg er manden på Amager. Jeg ser ikke sådan der problem. Kan jeg få det også til, hvad det hedder, en af de der steder, der hvor jeg siger det der, måske det der med Amager, men måske få beatet til sådan der, at forsvinde, sådan der, så man bare sådan, som kun kan høre stemmen, sådan der, så det virkelig sådan der skinner igennem. Det er ikke en anden linje, du vil... Nej, er det ikke den, der har mest en punch? Amager, kald mig Amager mand. Så det er virkelig, man er sådan der mand, du. Ja. Kan vi så også få bassen op, sådan der? Du vil have bassen med? Ja, sådan har det der sådan helt tungt. Bassen er der i forvejen, altså? Nej, men det er sådan der meget mere voldelig. Er du sikker? Ja, 100. Det var sindssygt, for det får det der bon. Ja. Ja, jeg tror ikke, det vil passe sindssygt sådan der, fordi jeg har sådan der sådan meget hårdere sådan der. Nej. Fuck med det, nej. Der er så meget bass i forvejen. Hvis jeg vil have det, så det er mig, der betaler. Men du betaler også for, du ved, mig som produceren, at jeg giver tips omkring det. Nå ja, men du ved, det kan godt være, at jeg giver dig nu magt over din fucked up linje. Men ved du hvad, jeg bliver nødt til at afslutte for det, fordi jeg har nogle ting, jeg skal nå og sådan noget, ikke? Så okay. 100. Nu kører vi videre i morgen. Ja. 100. Mhm. Det er jo. Ja. Ja, igen. Hvad kan du så?
klippet det lidt sammen og sådan, ikke? Sådan, så det passede lidt bedre. Skruet op på bassen, selvfølgelig. Hør. Ja. Der var det der cannabis. Og Atlantis. Det var Atlantis. Det var under vandet, Atlanta. Det var det sådan lidt gader, USA. Det er street. Det er gade. Den lader jeg ikke give. Du kan høre alt andet. Det er min sang. Ja, jeg ved det godt, men det er også min. Det er mig, der har produceret den. Folk kommer til at høre det og forbinde det med mig. Men jeg kan bare lade være med at putte det på credits. Men selvfølgelig skal jeg på credits. Folk skal jo vide, det er mig, der har lavet det. Ja, men det er også mig, der har lavet det. Det er min Atlanta. I det mindste tager Atlantis ud. Men så, hvad skal du så rime med cannabis? Ris. Der står det, jeg ser ris tidligere. Fisse ris og pattegris. Atlantis. Grin og tis. Du kan bare sige noget andet med tis. Ryger jeg på den cannabis. I min bukser er der, du ved, det fungerer ikke. Jeg synes generelt ikke, det fungerer, det her. Hvad fuck mener du? Jeg har betalt for et beat, og jeg spytter mit shit under. Det er sindssygt. Jeg giver mig det der bass, jeg giver dig de der gode bass. Jeg tror, det er sindssygt. Jeg tror, folk synes, det er sindssygt. Ved du hvad? Ved du hvad? Vi kører den ind med Atlantis. Atlantis? Ryger på den cannabis? Vi kører den med Atlantis. Okay. Den er så stærk, den cannabis, den tager mig til Atlantis. Jeg ryger Atlantis. Det flår sindssygt. Atlantis. Er vi færdige? Jeg tror det. Okay, godt. Jeg har ikke med. Jeg har spillet med. Så er det det. Ja. Tak for det. Vi ses, med. Ja, hej. Det bliver fucking fedt, det her. Jeg mener det. Jeg kan mærke det. Jeg spillede med, han gjorde sit. Hey, hvad så? Hvad så? Det er ved at være 2 uger siden den der sang kom ud. Skal du ikke lave den der musikvideo, og hvad med den anden film der, jeg har lavet? Du ved, jeg har nogle andre ting på programmet og sådan noget der, men... Skal du ikke lave bruge den, vi har lavet en gang? Det ved jeg ikke, altså du må gerne bare beholde den selv, hvis det er. Du ved, der er business, der kører det frem og tilbage hele tiden og sådan noget der, altså... Jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har til selv at udgive den og sådan noget. Jeg skal bare... Hvad fanden skal jeg så gøre med den? Skal jeg bare på... Ja, okay. Ja, altså, du ved... Du kan bare beholde den, du kan gøre, hvad du vil med den. Jeg skal ikke rigtig bruge den. Jeg har flere projekter kørende lige nu og sådan noget der. Men jeg bliver nødt til at løbe nu, så vi snakkes. Hey. Velkommen til gaden, bror, det her det er en jungle. Ude på mission, mine brødre ligger planer skumle. Ja, den her livsstil er så ægte. Puffer på noget Cali, tungere end håndvægte. Ude på dyr restaurant med en billig tøs. Gav hende morgenklæder i jakken, for hun sagde hun frøs. Baller af stål, men den pige er ikke Terminator. Snak dit lort, jeg byder fra mig som en alligator. Vi tjekker ikke prisen, om det Gucci eller Louis. Hele systemet har down.